Hej, jeg hedder Marie Madsen. Jeg vil bare lige sige én ting. Hvorfor ikke være, som man er? Der er mange folk, der hele tiden siger, lad os gøre noget nyt, lad os sætte gang i det hele, og bare virke crazy fuldstændig. Som, en eller anden gorilla, eller en eller anden, man siger, det er fandme noget lort. Helt ærligt, jeg ved en ting. Jeg har selv noget shit. Jeg kan bare sige en ting til jer. Vil I være det? Så prøv at lave noget andet. End at være populær, eller være skide misundelig over, man siger, jeg er pissegod. Helt ærligt. Det tror jeg ikke hjælper, at man bare bliver populær eller noget andet. Det er fint nok. Det er helt fint. Jeg siger bare en ting. Det vil hjælpe.